Så er det blevet Air Max Day, og det betyder en ting, Hype Man On. Det er, at vi skal kigge på nogle Sean Wotherspoon, som jo er blevet den her Vote Forward vinder. Men skal vi ikke bare gå i gang med at kigge på den? Lad os gøre det. Open it up. Ved I, hvad der sker, hvis man tager en 97'er og en 1'er? Det skal jeg vise jer. Der sker det, at man får den flotteste hybrid, der nogensinde har præget denne jord. Og den er lavet af Nike og Sean Wotherspoon. Denne sko så for første gang dagens lys i 2017 i forbindelse med Air Max Month sidste år. Det var jo de her 12 designere, som var med i den her konkurrence om at få en ny Air Max model til det her års Air Max Day. Og der var nogle ret vilde modeller, som ellers også var med den her konkurrence. Nu har vi jo set, at 97'erne er så kommet på en Vapor Max sål, og det er jo lidt noget andet end på sådan en klassisk etter sål her. Og der må jeg sige i hvert fald, at de eksekveringer, vi har set af de her Vapor Max 97'er, de er godt nok elendige. Så jeg er rigtig glad for, at det er den her, som er blevet modellen, der ligesom vandt det hele. Prøv, det er helt fantastisk, at den har vundet. Altså, ja. Der er nogle fantastiske detaljer rundt omkring, og det er en exceptionel sko. Ja. Jeg ved ikke, om I kan se det, men der er sådan et kæmpe smiley-hoved nede i bunden af skoen. Jeg er ked af, hvis det er sløret, men den præger altså ens øjne, den her. Så er der velcro foran. Bum. Og dem kan man simpelthen skifte ud. Der er et andet sæt her med noget velcro-værk her. Og generelt er der jo bare rigtig mange laces med, så der er altså uendelige muligheder. Okay. Ja, der er både gule, som der sidder i forvejen, så er der blå, lilla, og så er der simpelthen også hvide, hvis man har lyst til det. Ja. Men altså, den her sko, du skal jo bare binde den på dine fødder, sætte op på din citybike, cykle ned til Paradisis, og så bare have det luksus i solen til sommer. Er det ikke det, man skal gøre i den her sko? Helt sikkert, og du får super svedige fødder, fordi den er jo fuldstændig dækket i velour indeni, så det er sådan en rigtig moist. Det er velour indeni, og så er det fløjl udenpå. Ja. Og det her fløjlmateriale, det er inspireret af, eller det er Sean Wotherspoon. Ja. Han har fundet inspirationen fra vintage kasketter fra 80'erne. Ja. Og Sean Wotherspoon, han er altså en fanatisk Nike-samler. Ja. Han har alle mulige vilde ting. Han er nok en af de største, samlere af sneakers i verden, og vi skal måske snakke lidt omkring, hvorfor det er, at skoen kom til at se ud, som den gjorde, fordi at Sean Wotherspoon, i forhold til mange af de andre, der var med i den her Vote Forward-konkurrence, han samlede ligesom sit team af sneakerheads i LA, blandt andet Ben Bowler, som laver nogle af de sygeste jewelries til de store drenge, Kanye, whatever, der kommer lidt bowler, ja, Michael Jackson, A$AP Rocky, alle de der rige gutter. Dem samlede han, og så tog de en snak om, okay, hvis vi kunne få lov til at lave en sko for Nike, det er ikke mange, der får lov til at lave en Nike-model, simpelthen, men hvad vil de så lave? Og der blev de simpelthen enige i, at det blev den her model, og det her med, at man ligesom tog en Air Max 1-sål på, det tror jeg ikke, der var mange, der havde overvejet den kombination. Og jeg var da også, må jeg være ærlig at sige, lidt bange for, at den vil få lidt banana shape, fordi at 97, hvis du kigger på den... Altså, det spiller jo 100%. Altså, man kan jo sige, at 97 ser jo federe ud med en ettersål. Ja. Synes jeg i hvert fald personligt. Jeg har ikke hørt en eneste endnu, der har udtalt sig negativt om den her sko. Jeg synes, den er helt exceptionel. Men det er jo også det her med, igen, at det er en sko for samlere, til samlere. Altså, det er hele det her community omkring sneakers, der er blevet til den her sko. Så det er ikke det her med de her kendte mennesker som Adidas, Kanye eller Pharrell, Big Sean Puma, Travis Scott fra Nike. Ja, altså det er for dødelige mennesker. Det er ikke, du skal ikke være rapper eller du skal generelt ikke være rapper, fordi alle der laver sko åbenbart rapper. Men du kan også være en dødelig hvid mand fra LA, der kan få lov til at lave et par super lux sko i fløjl. I fløjl. I fløjl. Det skal også siges, at den her sko, den releaser i Europa på lørdag, den 24. marts. I USA, der har den faktisk allerede haft release. Ja. Det havde den tilbage i november 2017. Og Sean Wotherspoon, han er fra Virginia, og han har nogle butikker, som han åbnede op for i både Virginia og Los Angeles. Så derfor så releasede den her sko i både Virginia og Los Angeles, men i meget, meget, meget begrænset antal. Jeg mener, at i Virginia, der blev der solgt ca. 100-150 par. I Los Angeles så var det til den convention, der hedder ComplexCon, hvor der blev givet nogle par ud til nogle kendiser og også solgt nogle til befolkningen.
Ikke nok med, at de havde de 2 releases der i USA, så kørte Wotherspoon simpelthen også rundt i en minibus, der havde samme design som den her sko. Altså, det var sådan en rigtig hippiebus. Den kørte han rundt til i LA, og der besøgte han alle hans, yndlings veganske spisesteder. Og der delte han også sko ud til folk, som ligesom kunne fange ham på vejen. Der meldte han bare ud på Instagram: I skal fange mig i dag, så får I gratis sko. Og så var hele Los Angeles bare helt bananas og bare kørt rundt. Løb efter den her bus her, hvor han bare hyggede sig virkelig meget. Og det skal jo også siges, at skoen er vegan, så der er ikke nogen dyr, der ligesom er gået til... Ingen dyr er blevet dræbt i produktionen af de her, af den her sko. Ja. Så I kan roligt købe den. Vi skal give den her sko en rating. Skal jeg starte? Du skal starte. As always. Ikke hype man on, der starter simpelthen. Men jeg vil give den her sko 4,5 ud af 5. Jeg synes, det er en af de bedste sko, der er lavet i år allerede. Det er nok en af årets største releases. Jeg synes, ideen bag det, grundlaget for, hvorfor det var den, der vandt, det hele fungerer bare på den. Og så synes jeg, det er fedt det her med fløjlsbølgen. Vi har set den allerede. Converse laver det. Alle mulige andre laver det. Men det var faktisk Sean, der var en af de første til at smække det på efter 80'erne. Jeg synes bare generelt, at det er en topfed sko. Og det er en sko, man skal have fingrene i, hvis man er ægte collector. Så jeg håber, I sidder klart ude på lørdag. 4,5 fra mig. Boom. Hvad vil du give? Du ved allerede godt, hvad jeg vil give den. Så kom med det. Jeg giver den 10. Vores ratingsystem er fra 1 til 5. Den springer skalaen, den får 10. Det er årets bedste release. Den er bedre end den hvide Off-White etter, der kom ud. Og det siger jeg uden fortrydelse. Det her, det er seriøst den fedeste sko i år. Ikke nogensinde, men i hvert fald i år. Virkelig nice. Og næste afsnit, vi har, så siger han sikkert det samme igen, og med helt anden sko. Hvis I gerne vil have fat på den her lækkerbisken, så skal I tilmelde jer vores raffle lige nu. Den er allerede åben, og den slutter torsdag midnat. Og der skal I bare skrive, hvilken størrelse I gerne vil have, og hvilken butik I gerne vil afhente skoen i. Det kommer desværre ikke til at være til salg online, kun in-store. Don't sleep. Skynd jer. Vi ses næste gang. Ha' det godt. Happy Air Max Day. Vi ses. The hype is real.